handler egentlig om at være søgende. Og handler om at, den der spænding med, hvad er det, der venter ham på den anden side af gadehjørnet. Og det er en af de ting, jeg synes, der er utrolig spændende ved at være menneske, det er, at og en af de ting, man aldrig nogensinde lægger fra sig, det er at være søgende i livet. Det er det, der gør livet spændende at leve. Men skal vi ikke bare have en pisse hyggelig aften? Jo! Ja. Det er i orden. Det er i orden. Jeg har nogle gode ting i vente til jer, mine damer og herrer. Og jeg har øvet mig. Alright, Jacob. Hold kæft og kom i gang. Found a way to atone my sins. Found a path where it all begins. It's been there always inside. Kom det første scene i øjeblik allerede. Hold kæft, mand. Jeg kan godt lide, at der kommer håndelige grin på for at strække publikum. Det starter rigtig godt. Det er dejligt at være tilbage i Aalborg igen, det må jeg sige. Jeg har gået 236 dage uden nogen som helst form for selvtillid. Det er godt lige at få bakket lidt på plads i dag. To atone my sins, I found the path where it all begins. It's been there always inside me. I found a mystery inside my story. Found a way to set my goals free. It's been there always inside me. Here I found it. Here I found it. I found so much, but I'll be searching on. It's been there always inside.